Anders. Ja, fordi jeg var ikke ret meget med i går, fordi jeg havde det ikke særlig godt, så jeg holdt mig bare lidt i baggrunden. Men i dag, nu skal vi have morgenmad, og så tror jeg, vi skal lige lidt shopping, og så har vi booket en ret vild tur på en jetboat, hvor de sejler ud en halv times tid uden i Sydney har havn og det rundt omkring, og laver lidt lille stunts, men giver os også en god rigtig god oplevelse. Ja, en god oplevelse, hvor vi kan se kilder i maven. Se det hele lidt fra søsiden af. Søsiden. Og så skal vi se operahuset indefra. Vi har set det udefra masser af gange, men vi skal se det indefra. Det er sådan de faste planer, og så kommer vi nok lidt løs på siden af. Sådan impulsivt. Ja, man ved aldrig, hvor vi skal spise aftensmad. Nej, det finder vi altid ud af ad hoc. Ja. Ja. Ja, der er en restaurant, jeg har i tankerne. Har du noget i tankerne? Ja. Vi ser vel, Bjørn. Men det fortæller jeg først senere. Så bliver det vildt. Vi er her ved Jetboat Rides, hvor vi skal tage en Thunder Ride-tur ude i havnen, og det bliver ret vildt. Skal vi med allerede klokken 1, spørger de? Vi vil gerne med klokken 1, ja. Okay. Ja, vi er. Jeg kommer ikke til at filme den her tur, fordi jeg ikke må have noget med. Af fare for, at det bliver vådt, eller det ryger i havnen. Og man kan se herovre, at... Hey! Vi skal have regntøj på, så det siger lidt om, hvor vildt det bliver. Ja, undskyld, jeg er lidt våd. Vi har været afsted, men... Hey! Det var vores tur her ved jetboating, hvor det ellers var noget af en vild tur, vi fik prøvet her. Ja. Var der nogen, der blev våde? Ja, ja, selvfølgelig. Og mit tøj. Ja. Og mit hår. Ja. Fuldstændig. Men, Lena, jeg kører dem, der kigger med, skal jo ikke snydes, så vi har selvfølgelig købt en USB fra turen. Den lægger vi op lige her. Ja, det gør vi. Det spændende. Det bliver flot, det bliver fantastisk, og det bliver højdepunktet på den kulturelle del af den her tur. Det bliver Sydney Opera House. Operahuset stod færdigt og åbnet i 73 efter en 14 år lang byggeperiode. Tegnet af den danske arkitekt Jørgen Utzon, efter han i 57 vandt en international designkonkurrence, hvor 200 arkitekter fik lov til at give deres bud på et operahus her i Sydney. Men ud af de 200, der var det Jørgen Utzons idé, der blev valgt. Projektet endte med at koste 102 millioner dollars, 1.357% over budgettet og 10 år længere byggetid end forventet.
Og det er jo lidt det samme, som vi kender i Danmark med budgetoverskridelser. Men der var selvfølgelig også en dansk anmærket af det her projekt. Der er Anders. Ja, og det, der var de store udfordringer, det var til dels det udvendige del af taget. Det fandt man dog ud af, men det var den indvendige del, der gjorde, at Jørgen Knudtzon blev gået fra projektet, om man så må sige. Jeg tror både, han valgte at skride, fordi han blev sur, men han, der blev også lidt tvivl om, hvorvidt at budgettet kunne overholdes. Det kunne det jo så heller ikke. Så han blev til dels også fyret, kan man sige, og så kom der så en lokal arkitekt på i stedet for. Så det indvendige er ikke helt efter Jørgen Utzons design. Det er heldigvis det udvendige, men Operahuset er stadigvæk i folkemunde danskeren Jørgen Utzon, der har tegnet det. Sådan. Og det var en god investering for Sydney. Det vi skal nu er på en time lang rundvisning inde i Operahuset, og det bliver rigtig spændende. Det glæder vi os til. Ja, jeg glæder mig til at se den indvendige del. Vi har alle sammen set den udvendige, men det indvendige, det ved jeg ikke, hvordan det ser. Der skal I glæde jer. Vi skal jo være sikre på, at vi kan høre noget, så vi får lige headset. Kan du høre noget? Ja. Den vender da forkert. Nej, det kan. Hvor er de for noget? Så kan vi høre. Hvad? Så kan. Jeg kan ikke høre. Det var vores guided tur i Operahuset her i Sydney. Virkelig en spændende og lærerig oplevelse. Man får virkelig en fornemmelse af, hvor højt respekteret Jørgen Knudtzon han var, selvom han alligevel forlod projektet. Ja, og vi fik jo at vide undervejs, at man i 12 måneder prøvede at få ham tilbage på projektet, og ja, han blev ved med at sige nej. Den gode del af historien, det er jo så, at hans efterkommer, hans søn, der også er arkitekt, og hans datter, de er involveret i Operahuset nu. Så nogle af de ting, som man gerne ville have implementeret tidligere, altså som Utzon gerne ville have implementeret, det kommer stille og roligt, hver gang man renoverer. Og vi fik fortalt, at her i februar, der kommer man i gang med at renovere den store koncertsal. Projektet vil tage 18 måneder, hvor den er lukket helt ned, og så får man sat interiør ind, som Jørgen Utzon designede tilbage i, ja, da han designede Operahuset. Ja, men det tog flere årtier at skabe en kontakt til Utzon-familien. Ja. Så det var først i 99, at det så var hans søn, som skabte den her kontakt mellem Sydneys bystyret, eller de arkitekter, der også er gået. Ja.
Og en anden lille sjov ting, det var, at det er den ene af kun to ting i verden, der er kommet på UNESCO's verdensarvsliste, mens arkitekten stadigvæk har været i live. Der er Operahuset det ene. Det gjorde det i 2007, og herre Utzon, han døde i 2009. Så. Han nåede lige at opleve. Ja, han nåede lige at opleve. Det her land, som Operahuset det står på, det hedder Bennelong Point, opkaldt efter en af de en høvding fra en af de oprindelige folkeslag, der kom herfra, og som har været her i tusindvis år, før området blev koloniseret. Og de har brugt det her stykke land til dans og spirituel udfoldelse gennem spirituel og kunstnerisk udfoldelse gennem dans og opvisning. Så man kan sige, at det her operahus, man har valgt, at operahuset skal være på det her stykke land, det er lidt en respekt for de gamle, de oprindelige folk, som var her, som også brugte stedet til nogenlunde samme formål. Nu er det så bare i en lidt større skala. Som jeg lovede tidligere i dag, så vil jeg vente lidt med at afsløre, hvor vi skulle spise aftensmad. Men nu kan jeg afsløre, at restauranten hedder Mjølner. Og det lyder nordisk, og det er nordisk, både hvad angår menukortet og indretningen, som bliver en oplevelse i sig selv. Og også vejret, som nu er blevet regnvejr i Sydney. Regnvejr i Sydney. Det passer med temaet. Vi kommer til at føle os så meget hjemme i Danmark igen. Der er en tyk egetræ, eller hvad det er, der er ind. Lad os prøve at gå ind. Det har vi tæt. Det var Mjølner restaurant her i Sydney. En helt særlig oplevelse at opleve det, når vi er så langt hjemmefra. Man må sige, det er det er en unik restaurant. Det er lidt det er dyrt. Men hvis I kan forestille jer en blanding af nordisk mytologi og hip-hop, punk, goth-kultur, blandet med lidt rollespil, så det lidt, måske lidt en karikation på vikingerne, men sjovt er det, og det er jo også, det er jo nok tiltænkt, restauranten her er tiltænkt borgerne i Sydney, så kan de grine lidt af vikingerne, men som skandinavier, der skal man skal ikke lægge så meget i det, i hvert fald, ja. Men alt i alt en rigtig god oplevelse her hos Mjølner. I dag er vi stået tidligt op. Vi skal på en 10 timer lang tur uden for Sydney ud til noget, der hedder Blue Mountains, som skulle være rigtig flot. Og vi bliver hentet af en bus, som henter folk på forskellige hoteller, så der er vi på vej over nu. FJ Tours til Blue Mountains. Så
så sidder vi her i bussen på vej til Blue Mountains. Yeah. Og jeg har taget Anders med. Og min mor sidder ved siden af her. Hej. Ja, vi har stået tidligt op, så vi har jo ikke kunne spise morgenmad på vores faste sted, Selinis. Der har vi købt noget morgenmad i Woolworth, som vi har spist på hotellet og spist på vejen. Og der er også lidt, vi kan spise her på turen. Ja, nu skal vi ud til Blue Mountains. Hotelpartien var det bekymret, fordi der er ildebrand derude, og han sagde, be very precautious, så det skal vi nok lære. Ikke gå ud på egen hånd og følge guiden hele tiden, så, men nu ser vi, når vi kommer frem. Og det er der ser ud. Ja. Vi starter vores tur her i Featherdale Wildlife Park, hvor vi skal se og måske røre nogle dyr. Velkommen til Featherdale Wildlife Park. Så bliver man bare sparket væk.
Det var vores mellemstop her i Featherdale Wildlife Park. Et hyggeligt lille sted, hvor at, man kan komme ud og slappe lidt af. Og det var rigtig sjovt at komme helt tæt på de der kænguruer. Og man kunne røre ved dem, man kunne give dem mad. Og det var rigtig hyggeligt. Hvad siger du, mor? Ja, det var det. Første gang, jeg har set det der koala og kangaroo, så ja. Det var flot og venlig. Og venlig? Ja, man kan godt røre med dem. Men normalt er jeg ikke til dyr inde bag, som er buret inde. Det er ikke så autentisk. Jeg kan bedst lide at se dyrene i de vilde omgivelser, de kommer fra. Men det var det. Og nu fortsætter vi vores tur mod Blue Mountains. Men jeg tror, at først så skal vi stoppe i en by, der hedder Lauren, eller Laura, og spise frokost. På den her tur, der er der forskellige stop, vi skal på vej hen til Blue Mountains. Og det er vigtigt, at vi overholder tidsplanen, så buschaufføren lovede os en gave, hvis vi kom tilbage til bussen i tiden. Ja, hvis ikke vi kom til tiden, så var der ikke nogen bus, sagde han. Nej, så var der ikke bus. Men vi kom til tiden, så vi fik en gave, og den kravler på mig. Ej, en lille koala. Ja. Og der er jo forbud mod at røre koalaer her, så jeg rører den ikke. Velkommen til Lyra her, en lille landsby uden for Blue Mountains, hvor vi lige skal have noget frokost, inden vi fortsætter deropad mod bjergene. Og der skal vi have, her skal vi have nogle burger og Quebec-fluer. Så tænker jeg, ej, er du virkelig taget til Australien for at spise burger? Men bare roligt, det er kænguru-burger. Med æg og... Siger de i hvert fald. Jeg vil se den her. Kænguru-burger. At spise kænguru, det kan godt være lidt anderledes, når man kommer fra Danmark. Og nogle vil måske tænke, at det er synd for kænguruerne. Men her i Australien, der lever der masser af kænguruer. Millioner faktisk. Og så det er ikke en truet dyreart. Og når man kommer herud på landet, så er der så mange af dem, så de faktisk er en pestilens. De ødelægger ting her, så folk de skyder dem for at komme af med dem. Så her der er det ikke så anderledes i dag at spise kænguru. Det gør dem faktisk en tjeneste. Det ironiske er jo så, når man så kommer ind til Sydney, så bliver det en rigtig dyr spise. Og der er faktisk ikke ret mange i Sydney, fortalte vores buschauffører, som egentlig spiser kænguru. Det er ude på byen, og ude på landet, ude på bussen og nogle steder. Men der er det jo også gratis. Du skal bare kunne ramme og skyde. Men der er cirka 16 millioner af dem i Australien. Så der skulle jeg nok tale. Ja. Og det smagte rigtig godt, så det kan vi godt anbefale. Hvad er det? Kango. Det her er det sted, der hedder Loves and Dishes. Det hedder Loves and the Dishes. Så er vi ankommet her ved Blue Mountains, og navnet kommer af, at der er rigtig mange eukalyptustræer herude, og de lægger noget eukalyptusolie. Og når den olie den bliver blandet med vand og støv, og det ligesom blæser op i luften, så giver det et blåligt skær, og deraf kommer navnet Blue Mountains. Som man også kan se herude over Blue Mountains, så er der ret tilrådet. Og det er jo på grund af de her bushfires, skovbrænde, som er i området. Måske kan man se herover, at det ryger. Over den midterste søster,
der er oppe på toppen af bjerget langt væk. Der kan man se, hvordan røgen også vælter ud derovre. Der er en aktiv aktivitet i branden derovre. Men det vidste vi godt, da vi havde, eller ikke da vi bookede turen, men da vi kom herover, at der var skovbrand i området, og turen var booket, så vi skulle afsted, medmindre vi ville aflyse. Så jamen, vi valgte at tage afsted, og så er det jo ligesom også en dokumentation af, hvordan der ser ud i området, efter de her skovbrande har havet, og stadig haver. Det er helt sort der. Ja. Når man ser op på toppen af afsatsen eller klippeformationen derovre, der er stort set ingen træer tilbage. Alt det afsved, der har der også brændt derovre. Jeg tror, at i øjeblikket, der er vi oppe på et størrelse omkring Fyn eller lidt mere. Der er et område, der er brændt. Han sagde halvanden gang så stort som Sydney. Ja. Så stort et område brænder, eller er brændt. Nej, er brændt. Ja. Er brændt. Scenic World ved Blue Mountains, hvor vi skal på nogle forskellige ture for at kunne se udsigten ud over både Blue Mountains og Three Sisters. Og den første tur, vi skal på her, det er en Skyway, hvor vi kører på en kabelbane fra en bjergtop til en anden bjergtop. Og forhåbentlig kommer der en rigtig god udsigt. Der vil også være en togbane ned af et bjerg, og så en kabelbane op igen. Så det bliver rigtig sjovt. Og nu kører vi her. Feel free to move around the cabin, it's a smooth ride. You're up on the raised section, that's our glass floor. That should open up visually as soon as we leave the east side. We've got a waterfall on the right, we've got a valley on the left. It's largely responsible for creating the valley on the left hand side. It's done at a tog, og skal køre ned ad bjerget, og jeg er sikker på, at der kommer en rigtig flot udsigt, når vi kører ned. Wow! Ah! Wow, der er tre søstre der. Wow!
Welcome down to the Jameson Valley. Yay, we made it. Yay. Den tur, vi tager nu, det er kabelbanen, og der kan man jo også se en rigtig flot udsigt her. Now, one thing to look at, guys. Check out your right hand side and good look at the famous and iconic Three Sisters. There they are. Haven't moved an inch all day. I doubt they ever will. Their names from left to right are Mina. Bag mig, der er klippeformationen Three Sisters, som har fået sit navn efter med reference til de oprindelige indbyggere, som boede her, altså før kolonitiden. Det er en stamme, som hedder Katumba, og den by, der er her i området, den hedder også Katumba, så flere af tingene er ligesom navngivet efter de oprindelige folk, der boede her. Men tre søstre, det var altså en af stammefolkene. Det var sådan i deres kultur, at hvis man ville have en pige, så måtte man bare stjæle hende. Og ham manden, han havde tre døtre, og han var selvfølgelig bange for, at de skulle blive kidnappet. Så derfor en dag, så lavede han dem om til sten ved hjælp af en kænguru-knogle. Ja, det er i hvert fald en god historie. Måske en vandrehistorie. Den er i hvert fald god. Men flot ser det ud. The Three Sisters. Det var lidt om, hvorfor at det hedder, som det hedder her. Vi afslutter vores tur her med et lille river cruise tilbage til Sydney. Og det er ikke kun fordi, det er rigtig hyggeligt, men det er simpelthen for at undgå rush hour. Der var jo en bus, der hentede os tidligere om morgenen, men det vil ikke være særlig behageligt at skulle tage bussen hele vejen tilbage, simpelthen for, på grund af det her washout, hvor man kommer til at holde rigtig meget kø. Så i den her turpakke, vi har bestilt, der er der en river cruise inkluderet. Det skulle være den bedste måde at komme tilbage til Sydney. Det har været en rigtig dejlig dag. Der var en masse oplevelser. Vi startede med Fredredale Wildlife Park, hvor vi fodrede kænguruer og så på australsk dyreliv. Så spiste vi frokost i Lura med kænguruburger. Lidt anderledes, men det var rigtig godt. Og så var der jo det her Blue Mountains, hvor vi startede på Echo Point, hvor vi kunne se ud til Three Sisters. Og så var der Scenic World, hvor vi skulle køre med Skyway, tog og kabelbane. Og der var jo en fantastisk udsigt derfra, så rigtig god dag i dag. God tur til Blue Mountains. Du skal ud og shoppe lidt i dag, og man ved ikke, om du skal i Louis Vuitton, eller Gucci, nej, eller Prada, eller Michael Kors. Meget dyrt. Meget dyrt. Men hvad tænker du? Hvad kigger i morgen? I Westfield. I Westfield, og det er det shoppingcenter, der er nede under Sydney Tower. Kæmpe stort shoppingcenter, 7 etager. Du når det ikke på en dag. Når du bliver meget træt i hovedet. Og hvis ikke det er nok, så er der jo også shoppingcenter lige ved siden af, der hedder David Jones. Lige så stort. Og der er også her i Queen Victoria Building shoppingcenter. Ved siden af er der noget, der hedder The Galleries. Også shoppingcenter. Så der er nok af muligheder her.
The Strand, som er en arkade, der går fra der går imellem to hovedgader. Den blev bygget i 91 og var den sidste ud af fem arkader, som blev bygget i den viktorianske stil, som man kan se her. Det er jo noget, der er bygget før, at Australien fik deres selvstændighed, så det er jo under det britiske styre, at det her projekt det blev sat i værk. Og at man havde brug for den her arkade, fordi der blev bygget, der var flere hovedveje, der går fra Circle K og så sydpå, men der var ikke så mange tværgående gader, som man kunne komme fra de forskellige hovedgader. Så derfor byggede man den her tværgående sammen med fem andre arkader. Og i dag der er det den sidste, som er tilbage af de arkader, der er blevet bygget. Og den er også kulturarvslistet her. Det er en del af Sydneys kulturarv. Så det bliver nok ikke revet ned lige forløbig. Det var en tur i The Strand her i Sydney, altså bygget i 1891, og altså en del af Sydneys kulturarv. Og den sidste af arkaderne, som er tilbage, der blev bygget fem, nu der er den her tilbage. Og det er meget autentisk, meget gammeldags, meget tro mod, sådan som det så ud i 1891, da det blev bygget. Og de butikker, som du finder her, det er private foretagender. Det er ikke store kæder som H&M og McDonald's eller Pandora, som du finder lige præcis det her sted. Nej, det skal være eksklusivt at gå derind, og det skal også være eksklusivt. Man må ikke sætte alle mulige facadeskilte op og sådan noget, der bryder med, kan man sige, det autentiske. Så jeg tror, det hænger lidt sammen med det også. Det er sådan udvalgte butikker, der er der, og det virker meget som om det sådan er familieforetagende, hvad skal man sige. Det er som sagt ikke kædebutikker. Ja. Det er nok den bedste måde, man kan forklare på. Og her finder du også ting som skopudser, skomager, ja. Folk altså med gammel håndværk. Noget, der fortæller historien om stedet fra 1800-tallet. Noget af de gamle butikker, der var her. De gamle håndværk, som man ikke finder så meget mere. Ja, det var absolut et besøg værd. Rigtig gammelt stykke Sydney midt i alt det nye. Ja.